Træning er vigtigt for mig. Jeg tror, jeg kalder det en pensionsopsparing. Alle de timer, jeg sætter ind på kontoen heroppe, er ting, som kan give mig glæde senere hen. Der er ikke nogen tvivl om, at jeg er blevet stærkere og sundere i de år, jeg har trænet hernede. Og der er heller ikke nogen tvivl om, at det har gjort mig til et gladere menneske. Altså selvfølgelig kan jeg jo også godt se, at der er sket en forandring med min krop, at jeg er blevet mere tonet, og det er selvfølgelig også dejligt. Men det er helt klart det her mentale overskud, der betyder rigtig meget for mig. Træning er vigtigt for mig, fordi det er meget hyggeligt og det er sjovt. Og så får jeg hygget mig sammen med Karl, min træner. Jamen, træning er vigtigt for mig, fordi jeg er kommet op i en vis alder, hvor det handler om at hoppe sin krop ved lige, både fleksibilitetsmæssigt og styrkemæssigt. De forandringer, som træning har gjort ved mig, det er, at jeg har tabt en hel del kilo, tæt på 20 kilo. Jeg har fået en meget lavere fedtprocent, jeg har fået en væsentligt højere muskelmasse. I det hele taget har jeg bare det langt bedre fysisk og et velbefindende i min hverdag, som jeg nyder godt af.